Få et spændende indblik i solsystemets enorme afstande. Hop på cyklen eller nyd en god tur på Planetstien, også kaldet Bollerstien, i det naturskønne område langs Horsens Fjord. Og oplev solsystemet udfolde sig på de 3 km fra Høje Guldbergsgade til Fiskerhuset nær Boller Slot. Planetstien startede ved Høje Guldbergsgade, hvor solen er repræsenteret som en stor guldbelagt jernkugle på 2,8 meter højt stativ. Derfor kan man tage turen langs jorden med alle 8 planeter, lige fra Merkur til Neptun. Illustreret på store natursten med informationer om hver enkelt planet. Du kan også læse informationstavlerne, som er opstillet, hvor stien starter og slutter. Fra Fiskerhuset kan turen fortsættes videre ind i Bollerskov. Formålet med planetstien er mangesidigt. Stien skal både illustrere, hvor små planeterne er i forhold til de kolossale afstande og det enorme tomrum, der findes i solsystemet. Det er hensigten at få de mange brugere af naturstien, spacerende, kondiløbere, hundeløfter, cyklister med flere, til at stoppe op og undre sig og tænke over universets mysterier. Hver af planeterne er repræsenteret ved ca. 5 tons tung natursten, hvorpå der er anbragt en bronzeplade, der med tekst kort oplyser om planeten. På pladen er der også en model i rustfri stål af planeten i samme målestoksforhold som afstandene. Planetstien blev indviet lørdag den 24. september 2011. Universet er alt, hvad der eksisterer. Stof, rum og tid. Når man oplever turen på planetstien, ser man, at jorden er en lille bitte prik i vort solsystem. Det, der holder det hele sammen, er tyngdekraften. En tur langs planetstien giver således et indtryk af de enorme afstande, der er i solsystemet. Og spørgsmålet melder sig, er der liv andre steder i verdensrummet?